Jeg hedder Lars Rabeck, og jeg arbejder som billedkunstner og laver stort set alt inden for det kreative univers. Maler, tegner, laver computergrafik, laver film. Og lige nu er jeg blevet hyret til at lave en t-shirt-print til Le Mans-eventet i Herning 22. juni. Og det er en fantastisk opgave, fordi jeg er jo selv fuldstændig vild med Le Mans og benzin og fart. Og inspirationen er helt klart hentet fra 20'ernes Le Mans, hvor det virkelig osede af vintage og rigtige mænd og damer. Og det har sådan set været hele mit udgangspunkt for resultatet af det her kunstværk, jeg har lavet til det her print, som også udover t-shirts kommer på nogle jakker. Og der er så lidt historie med de her jakker, for det er nogle gamle second-hand militærjakker, som jeg trykker mit kunst på. Jeg glæder mig helt vildt til at komme over og opleve det her Le Mans-event i Herning. Det bliver fantastisk at se både det her t-shirt-print og hele arrangementet gå op i en større enhed. Jeg tror, det bliver fantastisk.